than the sea, mercy. Higher than the mountains, God, you're all I need. Brighter er en tværkirkelig ungdomskonference for hele landet, og du er velkommen, ligesom du er. Vi lever i en kultur, hvor der er rigtig meget, der handler om, at det skal være flot, og det skal være en god præstation, og det skal gerne være imponerende. Problemet med det er, at det også ofte bliver overfladisk. Og det ønsker vi ikke på Brighter. Vi ønsker tværtimod, at vi må være en konference, der er autentisk. Hvor der er plads til al vores menneskelighed, al vores fejl og al vores tvivl. Vi ønsker at være en konference, hvor der er plads til alle, ligesom man er. Og hvor vi kan være ægte i alt, hvad vi gør. Både vores sang og vores undervisning og i vores fællesskab. Brighter er for alle, og Brighter er for dig og for din ungdomsgruppe. Og vi håber bare på at se dig sammen med alle de andre til oktober i Mariager.